Strunk, det er lørdag, det er premiere, vi laver 3 mål og får 3 point. Kunne det være bedre? Nej, det kunne det ikke. Det synes jeg er dejligt at starte ud med 3 point. Det er det, vi har brug for. Vi alle sammen ved godt, at det bliver en svær sæson, så vi skal skrabe alle de point sammen som muligt, og vi skal gå ud og vinde hver en kamp. Så det er, synes jeg, dejligt at starte med 3 point. Jeg synes, det er en klasse premiere. Det var lige som vi havde ønsket, den skulle være. Så nu forhåbentlig har vi fået lidt momentum og kan tage det med ind til næste weekend. Vi kommer foran 1-0. De udligner. Scorer så 2 mål efterfølgende. Hvordan, prøv at sætte lidt ord på kampens forløb, som du oplever det. Jamen, jeg synes faktisk, de første 10 minutter, der har de et lille overtag. Synes jeg, de vinder nogle dueller, nogle anden bolde. Vi går så op og scorer. Og så får de et let mål på et frispark. Men vi ved, at der er lang tid til kampen slutter, så vi skal egentlig bare fortsætte det spil, vi har i gang med. Og det gør jo så, at vi kan gå ud og lave 2 mål mere og ligesom afgøre kampen. Vi ved, hvad anden division handler om. Føler jeg, at der er mange på holdet, der ved, hvad den handler om. Og vi ved, hvad for nogle hold, vi kommer op imod. Så at få en god start mod sådan nogle hold her, der godt kan lide at stå lavt og bare forsvare, så synes jeg, det er rigtig vigtigt, at vi kommer foran. Og så scorer du jo selv kampens første mål 1-0. Udefra der op på tribunerne taler man om, at det var et klassemål. Er du enig i det? Ja, selvfølgelig er jeg enig i det. Det er jo et godt touch, og så bliver den bare hjernet over i det korte hjørne. Ikke? Så det er selvfølgelig dejligt at få åbnet målscoring også. Der er forhåbentlig mange flere i den kommende sæson. Og så er der en flot opbakning heroppe. Hvad betyder det? Jamen, det betyder selvfølgelig alt. Altså, jeg har sagt det mange gange, det er, om vi er på udebane, om vi er på hjemmebane, så er de der hver gang. Det er simpelthen det er højt niveau.